Nå, vi er ankommet, og vi er ankommet til et meget, meget lille værelse, selvom sådan selve bygningen er ret lækker. Så vi skulle lige tage en beslutning om, at vi ville opgradere. Ja. Og det har vi gjort. Vi fortjener lidt mere plads, end hvad vi havde på det sidste sted. Vi har en minikøkken, og vi har en sofa, og vi har en seng, der er passende, og så har vi vores eget badeværelse herude, hvor der også er ret på forhåbentlig skyld. Om og det er jo også fordelen med sengen her, ikke? Altså det andet der er ikke en halvanden mands seng, ikke? Det er dejligt, at vi kan lidt at putte og sådan noget, men når det er så varmt, det bliver rigtig varmt om natten. Ja, ja. Lidt luft med dine varme natteballer. Jeg er en biograf her i Kampala, tæt på hvor vi bor. Så vi overvejer lidt, om vi skal i biografen eller derinde. Det gør vi. Ja, hvad koster en biograf lidt? Jeg tror, det var under 30 kroner. Ja, det tror jeg også. Og der er det altså den dyre af dem. Ja, det skal være lækkert. Men ja, så spørgsmålet mere, hvad man skal se. Så sidder vi i biografen. Vi skal ellers se Avatar. Ja. Det er en meget hyggelig biograf. Jeg har fået lidt movie posters, og man kan købe lidt popcorn. Og ja. Hos alle højtalerne. Jeg holdt op, der er mange. Det er en ret fin, stor biograf, hva'? Ja. Meget fedt. Du kan lige trods alt lige se et lille kabel, der lige hænger ned på loftet, der lige er blevet. Det ringer ikke. Nå, i dag der er det fredag den 23. september, og vi skulle lige gøre. Vi starter morgen med at tage ud på der bliver godt mærket lige i morgen. Okay, vi starter dagen med at skulle ud på en sådan kaffe brunch café, som vi har fået anbefalet fra en vi mødte Ginger, som hedder Wild Coffees. Og det ser mega hyggeligt ud. Det ligner, at det har sådan ret meget lækkert mad og god kaffe, og så er det bare sådan nogle hyggelige omgivelser. Af hvad vi kan se på nettet, man ved jo aldrig, men vi tænker i hvert fald prøve at tage ud og tjekke det ud, og så spise noget brunch ude. Derudover så skal vi ud og finde en bus, der kører videre til vores næste destination, som hedder... Skal jeg overhovedet se, om jeg kan huske det? Jeg tror, det er noget med Mbara. Men ja, Mbara. Det er nok ikke sådan noget udtale, ligesom det er med alle de andre navne, men Mbara. Vi kalder det Mbara. Som er en by, der ligger omkring 5 timers kørsel herfra med bus. Grunden til, at vi tager derned, er jo fordi, vi gerne vil til Rwanda, til Kigali, og den tur alene er 12 timer, hvis man tager den i én kører, så vi deler den lidt over. Så har vi lidt også en idé om, vi måske kan komme lidt tættere på den her drøm om at komme ud og gorilla tracke. Det er sådan, at vi har undersøgt mulighederne, mens vi har været her, og det har vist sig at være meget, meget dyre, end hvad vi egentlig har budgetteret til. Da vi har kigget på tingene derhjemme, så har vi ligesom set på tur og accommodation og sat nogle penge af til det. Det man så skal have ud over behusning og guide, det er sådan en licens af en art, som koster $700, og det er mange penge. I hvert fald meget mere, end vi har sat af til at skulle ud og gå ud og trade. Så vi snakket med forskellige mennesker, vi mødte blandt andet en gut her og en gut i Ginger, som ligesom kunne lave en tur til os. Og selv med de sådan billige priser, så blev det sgu lige overkanten. Men en del af de omkostninger er selvfølgelig også at blive fragtet til og fra Kampala og ud til de her regnskove. Så måske hvis vi selv kører tæt op på skoven, så kan vi skære nogle af de omkostninger fra, og så kan det være, at det kan lade sig gøre. Hvis ikke vi gør det, så er det klart, så bruger vi bare de penge på en anden oplevelse, men det kunne være for sindssygt at komme ud og se sådan en flok gorillaer og chimpanser side om side i naturen. Det er det, der er dagens planer. Og så er vi blevet inviteret på barbecue i aften af en gut, som Mathias han har mødt. En franskmand, som også er fotograf og var på Nyke Nyke Festival. Han var den eneste anden på hele festivalen, som også skulle have tilladelse til at flyve med drone. Og så faldt de to snak. Han bor her i Kampala med sin kone, som er fra Uganda, og de har et par børn sammen. Og han har simpelthen skrevet til Mathias og spurgt, om vi ikke vil komme over til noget barbecue i aften. Så det gør vi, og det tror jeg bliver meget hyggeligt og sjovt. Først morgenmad og kaffe. Jeg har sovet mega godt, men jeg er mega træt her til morgen, så det bliver tiltrængt med en god cappuccino eller sådan noget der. Det var super lækker mad, vi fik her, og kaffen den var bare helt i orden. Vi snakkede om at tage ud og finde en bus, men jeg tror, at vi dropper det, fordi det havde været regnvejr.
Så det er meget kort, ja, vi udskyder til morgen i stedet for, og så tager vi hjem. Og vi ikke har noget på programmet. Nej, men det er det, vi skal. I aften skal vi jo nu ud, og jeg tror, vi gerne lige vil hjem og chille lidt inden da. Så det bliver i morgen, vi skal op på bussen og måske tage en tur i poolen. Desværre holder til det til poolen i hvert fald, nu må vi se. Men ja, det bliver hjem og chille, og så ud igen senere. Så vi landet i bussen. Ja. Hvad er status, Gen? Jamen, det er jo lidt heldig uheld. Vi kommer lige præcis, det er bussen, den kører. Og de kører, når de er fyldt. Men det betyder jo så, at, at på den næste bus, der kører nu, der skal vi jo så aller forreste køen. Ja. Så vi kommer ind og får de bedste pladser med masser af benplads. Ja. Og det er altså med en bus, hvor det ligner bag til, at der er sgu ikke ret meget bus. Nej, og de bliver fyldt helt op, de her busser. Ja. Så vi sidder faktisk lige bag chaufføren. Han sidder og kører dernede, og der sidder sådan en menneske ved siden af chaufføren også, som I kan se. Så, men ja, det er ganske fint. Ja. Vi håber, at det bliver en fornøjelig bustur. Det tror jeg, det gør. Ja, det tror jeg også, det gør. Ja. Og det fede er faktisk, at det er overskyet i dag, og det skal til at regne ret hæftigt. Og vi nåede lige ind, inden skybruddet det skal til at bryde. Og så skal vi ikke sidde i en sindssygt varm bus. Nej, det er rigtigt. Jeg bruger lidt overskud. Ja, fordi det er overskud, så det er altså alt er mere, så det er søndag endda, så vi kan også håbe, der ikke er så meget trafik på vejene, selvom at der ikke er nogen officiel sådan weekenddag. Ja, men man kan godt mærke, at folk går lidt med i byen i weekenden. Ja, det kan man altså, godt. Altså for eksempel, som vi filmede tidligere, eller ville have filmet tidligere, at vores søde dame, der sad og gældede bananer hele ugen, tæt på hvor vi boede. Hun var ikke på arbejde i går. Så der er jo nogen, der også holder en enkelt søndag. Godmorgen. Vi har lige stået op for en lille time siden. Jeg tror klokken den er 9, og der er morgenmad med på det her hotel. Og det er en lidt bedre morgenmadsbuffet end den, der var ved det forrige hotel. Der var ikke nogen buffet. Der fik du sådan en dejrulle med æg og lidt brød med, hvad hedder det, frugt der morgen. Men her der er sådan, at de stillet ting op, og der er toast. Og nu lige været nede og hente vores peanutbutter, og så kan vi lave sådan en peanutbutter banan mad. Mathias sidder og brokker sig over, og jeg ikke henter banan til ham. Det er for morgenstund. I vil op og hente en banan. Ja, jeg tror, vi skal dele en banan. Det er de morgenstunder, jeg har med ham. Nej. Det er godt, jeg ikke dækker. Ja, det er rigtigt. Det burde jeg da huske. Han laver jo sådan en peanut butter jelly. Kaffen var rigtig god til gengæld. Det vil jeg lige lov at pointere. Bedre end det andet sted, det var. Altså, instakaffen. Nå, er det instakaffe? Ja. Jamen, jeg synes, det var meget godt. Jeg er også vant til at drikke instakaffe, måske derfor. What a shame. Vi har som sagt spist noget morgenmad, og nemlig blev vi hentet af en chauffør, der kørte os hen til hotellet i går, men vi havde ikke nogen kontanter på os. Så han tager os lige ud, så vi kan få hævet. Men i dag skal vi ud og finde den næste bus, vi skal videre med. Så når vi skal til Kigali, så har vi styr på, hvordan vi kommer dertil, og ikke ender i en lignende situation, men lidt på forhånd ved, hvad der skal ske. Så ja, og derudover skal vi være ud og gå en tur i byen med i dag, og lige se, hvordan området ser ud. Det er et ret hyggeligt sted, vi bor. Det ligger sådan lidt uden for byen, tror jeg, men stadig sådan okay centralt. Så nu må vi se, man kan først rigtig fornemme det, når man lige selv er ude og opleve det. Nå, vi har været ude at hæve, og vi skulle rundt til 5 forskellige ATM'er for at finde en ATM, hvor vi kunne hæve på. Og det lykkedes! Og til gengæld blev vi taget lidt af røven for chauffører, men pludselig er mange flere penge, end vi lige havde snakket. Ja, ja, altså når vi snakker tag i røven, ikke, så er det sådan, du ved, beskeden, men du ved, at vi kunne have fået det billigere, hvis vi lige havde aftalt pris, inden vi havde kørt ud i dag. Ja, det er rigtigt nok, det er jo også vores egen fejl et eller andet sted, men så vi lige været op og snakke med Inuit Office omkring det der Gorilla Tracking. Vi har lidt svært ved at slippe tanken, selvom det jo er ton til peber hernede. Omvendt så vil man jo mange ting på sin rejse, så min indre økonom er meget sådan, skal hjem og regne på det, før jeg kan overhovedet overveje det. Men nu skal vi hen og prøve at se, om vi kan finde den der busstation, og finde ud af, om der kører nogle busser til Kigali. Det er jo også ret en lille sted her. Så vi er på markedet. Det lokale marked. Hallo. Det der sidder også nogle af sige tøj. What's up? Hej! Kan du få printet her? Ja, det er en printerbutik.
Det er tit nogle meget smalle gader, der er der er gaderne. Oh. Hallo. Hallo. Nå, vi kunne ikke finde de der busser. Hey. Så nu går vi hjem. Og det kunne de heller ikke. Nej, det er det. Så nu går vi hjem, og så må vi høre om hotellet måske kan gøre os lidt klogere, og så må vi prøve at tage ud igen. Ja, men de sagde bare, at dem der var der, de sagde bare, at den er her 11.30. Jamen, hvad med billetter og... Jamen, jeg tror også, det er sådan en lokal en. Altså... Og Carly, du ved, så skal vi også vide, jamen... Altså, hvad med pas og sådan noget? Står vinterbussen så på os ja, ja. I borderen, eller... Skal vi tage en ny transport derfra? Ja, og hvis vi skal, skal vi måske overveje, at man skal have en overnatning der. Ja, så der er sådan mange visser. Ja. Og det er sjovt, ikke sådan en by her. Altså, der, vi har bare ikke set en eneste turister. Ah, nej. Når du går rundt i byerne, og du kan sådan mærke, når vi går ned på markederne. Altså folk, det er ikke ligesom Kampala, hvor du bliver... Hævet i arm og ben. Hævet i arm og ben. For der er mange. Når man går ind nogle turister her, der er det bare sådan, der kigger de mere sådan... Hvad fanden laver I her? Nysgerrigt, du ved. Ja, sådan, ja, I ved godt... I er langt væk hjemmefra. Ja, ja. Nå, i går der var vi ud og prøve at finde en bus, og vi lykkedes at komme lidt nærmere på, hvor den her bus den måske afgår fra, men vi er faktisk ikke helt sikre på, om den reelt set går der, og om det er muligt at købe billetter. En anden ting, vi også har gået og grublet sygt meget over de her dage, det er, om vi skal på Gorilla Safari eller ej. Det er nemlig sådan, at det her Gorilla Safari er ret meget dyrere, end hvad vi egentlig havde antaget hjemmefra. Omvendt så lever de kun her i Uganda og Rwanda, og det er ret unikt at kunne få lov at komme ud og se dem. Og det er tonsigt dyrt, altså vi er oppe i sådan noget 8.000 kroner, hvilket er 4.000 per person. Per person, altså det er crazy dyrt. Og det har vi fået bruttet hårdt med. Kontrakt til 6 forskellige broer, 4 i Kampala, 2 her. Ja. Og vi har prøvet at, et af broerne, som vi stadig har kontakt med, der brugte vi dem ned til 11.000. danske kroner per person, og det var med, at vi leverede alt billede- og videomateriale til dem, så de kunne bruge det til sociale medier og hjemmesider og sådan noget, for at vi så fik en discountpris, som var $75 per person eller sådan noget. Ja. Og nu har vi fundet nogen, som er lokal i den by, vi er i nu, som havde en meget, meget lille, bitte slidt shop og en lidt slidt hjemmeside. Men de virker også som om, at de har mere brug for kunderne, ja. Så de har også en lidt billigere pris. Ikke desto mindre, så har det jo stadig været super meget debat frem og tilbage, fordi tager man den her oplevelse her, prarøver man så en oplevelse senere hen. Omvendt, så det er også det her med, vi har forelsket os ret meget i Uganda, men kommer man tilbage hertil, det er jo sådan det store spørgsmål, fordi verden er kæmpestor, og vi vil jo rigtig gerne se mest muligt af den. Så det kunne jo godt være, at man kom tilbage på et eller andet tidspunkt i livet, men der er ikke nogen garanti, og derfor så har vi jo også været eller vægtet lidt imod, om man bare skulle gøre det, fordi man for fanden kun lever en gang. Jeg sidder stadig med sådan en mavefornemmelse af, jamen det er fanden, altså... Ja, ja, jeg er heller ikke afklaret med det. Altså, det er også det, der er lidt irriterende, det her med, jeg har ikke bare sådan en eller anden, ja, det gør vi bare. Nej. Jeg er ikke 100% på det, jeg er ikke sådan der, hvor jeg tænker... Jeg har egentlig mest af alt nu, så har jeg siddet og læst mere om det der, jeg har egentlig mest af alt bare lyst til at komme afsted til kommunerne. Folk de siger bare, at altså, folk, der er en her, der også har rejst i 106 lande, siger han. Og han havde slet ikke kørt om det her sted, og da han kommer dertil, det er helt sikkert på hans top 10 år fedeste lande, han nogensinde har besøgt. Ja, det har vi heller ikke nævnt overhovedet, men vi har jo siddet og grublet lidt over, hvad fanden vi skal, efter vi har været i Kigali i Rwanda. Og vi har besluttet os nok at tage til kommunerne, som jo er det 6. mindst besøgte land i hele verden. Det kunne være en sindssyg oplevelse. Vi kan jo godt lide at rejse de her lidt afsides steder. Så det er jo også med vores overvejelser. Ja, vi er i hvert fald ikke blevet meget klogere. Nå, hov, så kan vi ikke gå her. Nej, det er... Pæs, vi må prøve igen. Vores passion fruit juice er lige kommet. Og det er ikke, altså, det er bare passion fruit. Ja, ja, det er stress. Der er stress på os nu. Fuck, det er da god. Ja, ja. Den bedste passionsfrugt, vi har fået hernede. Ja, det er det godt nok. Og sindssygt, det er godt. Ja, virkelig. Nå, vi har besluttet os for ikke at tage på Gorilla Tracking her i Uganda alligevel. Fordi, ja, vi snakkede jo sindssygt meget om alle de overvejelser, vi har gjort os. Og en af dem var jo helt sikkert det her med prisen, og de oplevelser, man ellers kan få ud af det.
Men vi var jo oppe på det kontor, der ligger i byen, for lige at snakke med dem, som vi havde planlagt at arrangere det med, for lige sådan at få breaket down, hvad man egentlig får ud af det. Og det der er med det, at du tager på en 3-dages tur. Den første dag, der kører du sent, er der først om aftenen, så du får ikke rigtig andet end transport ud af den dag. Spiser der så tidligere op, og så går du ud og tracker. Og så ender man med kun at bruge en time sammen med de der gorillaer, fordi man selvfølgelig ikke skal forstyrre dem for meget i deres naturlige habitat, og det har vi jo fuld respekt for, og vi synes, det giver rigtig god mening, at man gør det sådan. Men det betyder jo selvfølgelig også, at vi ligesom skal genoverveje at tage en 3-dages tur, hvor det vi ligesom kommer for, kommer til at fylde en time af det forløb. Så for nu har vi besluttet os for at forkaste det. Ja. Status er, vi lige nu sidder ude i et lagerrum, fordi vi er... Fordi vi er blevet fanget. Nej, fordi vi har været så søde til at tilbyde os en sædeplads, som I kan se, så er alle godt der det herude. Vi er lige nu på en tankstation, og vi har jo endelig fundet ud af, hvordan fanden vi kommer til Kigali med bus. Det har nok været den sværeste bus at finde. Okay. Nu skal de så hente billetterne til os, og det tager bare en krig. Vi har været her i 3 kvarter eller sådan noget. Vi håber, at det snart lader sig gøre. Det er jo Afrikas tider. Det er sgu altid lige pludselig et par timer eller to. Det kan man så godt bare regne med. Så ingen stress. Jeg er bare glad for, at de søde damer lige har tilbudt mig en sædeplads, så man kan chille lidt imens. Så fik vi sgu busbilletterne i hus, og nu er vi på vej ud og få noget frokost. Og vi har sgu lige valgt at tage en butter. Nå, vi har pakket vores ting, og fået faktisk Uganda i dag. Hvorfor er det hver gang, du filmer, og jeg sidder med min telefon? Det ved jeg ikke. Så er det ikke den fra dig. Nej, jeg er lidt spil. Stay tuned, fordi du er blevet glad for at spille spil. Det er også okay. Vi er på 10 måneders rejse, så skal man også have lov at underholde sig lidt. Men ja, vi tager til Kigali i dag i Rwanda, hvor vi skal være i 9 dage, tror jeg. Og så på 10. dagen, der rejser vi videre til... Kommunerne, som vi har booket flybillet til, så det er mega nice, det glæder mig rigtig meget til. Det bliver en spændende oplevelse, der er ikke så mange turister, som besøger det, og der er ikke så mange lokale mennesker, som bor der heller, så vi kan få sådan en downtown-strand oplevelse uden at skulle dele den med særlig mange andre, og det er jo ret unikt. Og måske se valer. Og måske se valer, det vil være for sindssygt, det håber vi virkelig på, at vi får lov til. Det er sådan, at de kommer, er det ikke fra juli til... juli til oktober, juli. Yngler, og det er pukkelvaler vist. Ja, det er præcis, og der er jo ikke nogen garantier for, at de er der lige, når vi er der, men vi er der alligevel i, tror vi, bygget 15 dage eller sådan noget der, så vi håber lidt, at vi får lov at se det. Og så tror jeg også bare, hvis man snakker med de lokale, så er der sikkert nogen, der ved noget om, hvor chancen er bedst. Så vi var på vej til Kigali. Ja, i hvert fald. Ja. En lækker bus. En lækker bus, nok den lækreste bus, vi har kørt i. Ja. Men nok også den dyreste. Ja. Jeg tror, vi har givet 128 kroner per billet. Det giver jo ikke noget i forhold til, hvad man giver for en 5-timers bustur derhjemme. Men det er en lækker bus, og vi har fået nogle okay gode sæder. Så det er fint. Vi har faktisk lige gjort. Nu har vi fået et exit-stempel, altså lige fået tjekket vores hvide certifikater. Og så skal vi bare starte op med, jeg tror, et entry-stempel. Ja. Og vi går bare lige. Det er den smukkeste grænse. Ja, den smukke grænse. Ja, det er virkelig også en meget, meget mere behagelig oplevelse, end den vi var. Fra Kenya til Uganda. Ja, præcis. Det, for det var super kaotisk, og her er der også meget mere ro på. Ja, ja. Der er ikke noget by, der omgiver det på samme måde. Så der er ikke alt det hektiske. Ja? Ja, det er virkelig nice.